dagens emne er korruption i dansk fodbold. Tommy Troelsen, er det et problem? Nej da, fin erfaring siger mig, at der hverken er bestikkelse eller ruferi i dansk Tommy. Fodbold. Ja? Do you like music? Ja, det bliver da til lidt. Paul Krebs i bilen i ny og næ. Then you should meet Svetlana. Da, hyggeligt at møde den, fru. She is very good at playing the flute. Nå, nå, okay. Ja, nu har jeg jo selv spillet en hel del blokfløjte som barn. Hov. Hvad søren er det? Har du tabt noget? Hvad leder vi efter?